Konservativ. Hvad sker der med dem? Hej, jeg hedder Lars Barfod. Kan du lide gæld eller vækst? En stemme på konservativ er en stemme på gæld eller vækst. Hej, Margrethe Vestager. Hej, Lars Barfod. Vi holder Danmark på sporet med kondomer. Stem på Danmarks kommende statsminister, Lars Pigfod. Han er pig som tær. Skal vi så lege sammen med... Nej, jo, det kan vi... Nå. Stem på preservativ. Se. Den er samme farve som Obama. Stem på konservativ. Fordi han er nære. Se lige her. Er det rigtigt, vi kalder dig Pigfod? Den er god nok.